Here girls and women do not have the right to speak. I'm one of those Afghan girls who had big dreams for the future. Det her er stemmerne af kvinderne i Afghanistan, siden Taliban har overtaget magten i Afghanistan for 3 år siden. De siger, at vi ikke kan høre deres stemmer i offentligheden, så i dag vil vi være deres stemmer. Der er netop blevet vedtaget en ny lov, der forbyder kvinder i at gå ud fra deres dør uden en mandlig ledsager. During the day, if I need something, even bread or water, we have to wait until my husband comes. Størstedelen af Talibans restriktioner omhandler kvinder. Afghanistan er det eneste land i verden, der har forbudt adgang til uddannelser for kvinder. Og med det har Afghanistan vundet sig titlen som verdens farligste land for kvinder. Love tvinger kvinder til at være fuldt tildækket, men ikke nok med det, må de nu heller ikke snakke i offentligheden. Can you really imagine yourselves in this situation? These are our emotions and feelings that I shared with you today. Jeg hedder Josefina Vestfagel, og I lytter til Kloden. Og i dag har jeg Clara med mig i studiet. Og Clara, vil du præsentere dig selv? Ja, jeg hedder som sagt Clara, og jeg går på Christianshavns Gymnasium. Og så er jeg en af Josefinas veninder. Og jeg går meget op i samfundsfag på global plan. Og derfor skal jeg være med til at snakke lidt om kvinderne i Afghanistan i dag. Ja, og du har, tænker jeg vel så også fulgt med og set, at kvinder nu ikke engang må tale i offentligheden. Det har jeg. Jeg synes, det er helt absurd, og jeg kunne slet ikke forestille mig selv at leve i et land, hvor sådan nogle forbud er blevet vedtaget. Det er jo 40% af piger, som plejede at gå i skole i Afghanistan, hvorimod at det nu er 0%. Det er helt forfærdeligt. Det er helt vildt bare at forestille sig tanken om ikke at må snakke i offentligheden. Ja, altså, rettigheder, som vi jo altid har haft, altså, ja, som jeg husker. Der er jo ligesom også opstået den her debat om, hvorvidt om vi tager de her rettigheder for givet, eller om det bare er en medfølge, at man selvfølgelig skulle have de her rettigheder. Det er bare som om, at de lever for, som var det for 200 år siden. Og det, ja, det er helt surrealistisk. Det er det virkelig også. Altså deres rettigheder er altså blevet sat 100 år tilbage. Ja, men velkommen i studiet. Og jeg glæder mig til, at vi skal tale mere om det her og dykke ned i emnet om, hvordan det går for kvinderne i Afghanistan i dag. Jamen, det glæder jeg mig også. Så følg med, folkens. Det her, jeg gør lige nu, altså at gå rundt og tale, mens jeg er i offentligheden, det er blevet forbudt for kvinder i Afghanistan. Det lyder over som noget fra sådan sci-fi eller Handmaid's Tale, men det er faktisk de nye regler, som Taliban har indført i Afghanistan. Noget, de selv siger, de gør for at fremme de gode dyder og udrydde moralske lister. Flere af lovene, de er rettet mod kvinder, som nu heller ikke må kigge på mænd, som de ikke er i familie med. Og så skal deres ansigter og kroppe også være tildækket, så de undgår at friste mænd. Da Taliban tog magten for 3 år siden, der lovede de ellers, at de ville respektere kvinders rettigheder. Men det løfte, det har de så ikke rigtig holdt. I ved nu, at kvinder ikke har nogen rettigheder. Men hvad der ikke er mange, der ved, er, at afghanske kvinder havde rettigheder før kvinder i Vesten. Kvinder og mænd på lige fod. Der var natklubber, og kvinder gik i korte kjoler og støvler. Præcis som vi ser i dagens København. Hovedstaden Kabul var et helt andet sted fra 1960'erne. Kabul beskrives som en moderne by. Gaderne var fyldt med mennesker på vej til restaurant med jazzmusik, live and dead. You know, there's a picture I've seen of my mom and her friends wearing high boots, mini skirts, dancing, you know, going to work with beautiful suits, you know, above the knee skirts, high heels. The country went like 500 years backward. That's the part that was really extremely upsetting for Afghan women. Det er så vildt, at det har taget den her drejning. Altså, hvordan er et ellers så moderne samfund blevet til et land, hvor kvinder ingen rettigheder har? Hvordan kan det lade sig gøre? Hør med på tirsdag, hvor vi får besøg af udenrigsminister Lars Løkke Rasmussen, der vil fortælle hans syn på sagen. Og tak fordi I lyttede med. På gensyn.